Velkommen til Gauda Alarmcentral. Mit navn er Karin Tranberg, jeg er assistancechef og har været her i 7 år. Vi sidder 50 medarbejdere, der taler 15 sprog. Vi er her 24/7 og klar til at hjælpe dig, uanset hvor du måtte befinde dig i verden. Jeg synes, I skal hilse på vores rigtig dygtige assistancekoordinator. Hej, jeg hedder Rasmus Jensen, og jeg har arbejdet her siden 2008 her på Alarmcentralen. Tidligere så har jeg haft erfaring fra rejsebranchen, blandt andet rejseleder og rejsekonsulent. I må lige have mig undskyld et øjeblik. Rasmus Jensen, Gauda Alarmcentral. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Ja, okay. Hvilken virksomhed ringer du fra, Kasper? Ja. Hvad er policenummeret? 4720, siger du? Og 400, og så 32, siger du. Ved du, jeg slår den lige op og ser selvfølgelig, om der er en forsikring herinde. Hvad er der sket? Hvad er grunden til, at du ringer? Det var en virksomhed, der ringede ind her for et øjebliks tid siden, som har en medarbejder, en montør i New York, som her til morgen, lokal tid, er kommet til skade. Jeg ved ikke helt, hvad der er sket. Det er hans ankel eller fod, der er kommet galt afsted. Så nu ringer jeg selvfølgelig først og fremmest til forsikringstageren og lige får et lille overblik over med hans egen ord, hvad der er sket. Og så skal vi selvfølgelig have ham hurtigst muligt på hospitalet. Og det betyder så, at jeg skal kontakte vores agent om et øjeblik. Hos Gauda Alarm der arbejder vi med 3 helt særlige, unikke servicekoncepter, hvor det ene består i, at vi ikke har nogen omstilling. Det betyder, at når forsikrede eller skadelidte ringer ind og skal have hjælp, så kommer det direkte igennem til en af vores servicekoordinatorer. Vores målinger viser, at vi har haft en gennemsnitlig ventetid på 11,9 sekunder, hvilket jeg er ganske godt tilfreds med. Goddag Jens, det er Rasmus her fra Gaudas Alarmcentral her i København. Jeg er blevet ringet op af din virksomhed i Danmark og har fået at vide, at du kommer galt afsted i New York. Stemmer det? Ja, det er helt rigtigt. Jeg har slået mit ben. Okay, hvordan er det sket, og hvornår er det sket? Jamen, det skete her for en lille times tid siden, og jeg var sådan set på vej ned ad nogle trapper på hotellet, og på de sidste par trin, der snublede jeg og trådte ned forkert, så jeg har rigtig ondt i benet, og jeg ved ikke, om det er brækket, men jeg kan ikke støtte på mit ben. Er det venstre eller højre? Jeg har lige snakket med vores forsikringstager Jens over New York, og han er kommet galt afsted med sit højre ben. Og han skal nu fragtes selvfølgelig til det nærmeste hospital hurtigst muligt. Og jeg får vores agent på til at arrangere en sygetransport, og så stiller vi en betalingsgaranti for Jens, så han ikke behøver at betale noget her første gang. Hos Gauda lægger vi stor vægt på, at alle sager bliver tildelt en primær assistancekoordinator. Det sikrer, at sagen bliver kørt på de samme hænder hele vejen igennem, men det sikrer også en troværdighed og sagsstyring, og ikke mindst en tryghed for forsikrede, når de ringer ind og ikke skal fortælle deres historie om og om igen. Hello, this is Rasmus speaking from Gauda Travel Insurance in Denmark. I want to check up if you have received a new case from New York with our patient that have probably broken his right leg. Okay, perfect. I just wonder if you can take him as soon as possible from the hotel to the hospital. Yes, Lennox Hill Hospital. That sounds perfect. Please revert to us as soon as possible when he reached the hospital and got his treatment. Just update us after that and place this guarantee of payment as well. Thank you. Okay. Bye-bye. Hos Gauda har vi vores eget lægeteam, som dækker 15 specialer. Og det er meget afgørende, når vi har en sag, at det er den korrekte læge med det rette speciale, der bliver tilknyttet sagen. Ja, hallo Jens. Du snakker med Mikkel. Jeg er læge hos Gauda. Jeg ringer, fordi jeg har modtaget nogle røntgenbilleder fra Lennox Hill Hospital. Og de røntgenbilleder, de viser, at du har fået et ret kompliceret benbrud. Det, der hedder en krusfraktur. Synes jeg, at vi skal tage dig hjem til operationen hjemme i Danmark. Vi bestiller en business class billet til dig, fordi du har en skinne på benet. Du skal til Bispebjerg Hospital, som jeg kan se, du hører til. Jeg ved ikke, om du har nogle spørgsmål, Jens. Om ikke andet, så vil sagsbehandleren kontakte dig om kort tid med henblik på, hvad der skal ske. Og vi skal nok sørge for at få Jens hjem hurtigst muligt. Okay? Hej. Det var Jens' chef, som jeg lige snakkede med, og han fik at vide, at forsikringen var gyldig. Og de er i gang med et større projekt over, så der er også dækning for at få en ny montør over, som så er på vej over her snarest. Og vores læger har også meddelt, at det ser så alvorligt ud, at vi skal have Jens hjem hurtigst muligt, så det sørger vi selvfølgelig også for nu. Hos os arbejder vi proaktivt, og det betyder, at vi ligesom har en plan for, hvad next step skal være i sagen. Og det er en plan, som vi involverer forsikrede i også, så de præcis ved, hvad der skal ske hvornår.
Nu har jeg snakket med vores agent ude i Lufthavn, og der er bestilt en billet hjem til Jens, og faktisk er der også bestilt en billet den anden vej til hans erstatningsperson, montøren, som kommer over allerede i morgen, faktisk. Så det vil sige, at sagen faktisk er stort set afsluttet herfra, og jeg kan nu gå hjem med god samvittighed. Tak for i dag.